Klokken er 12 nu. Kom nu, ikke? Gear, mand. Sidder det fast? Det er et teknisk spørgsmål. Altså, jeg har prøvet at lime det fast med sekunden. Jamen, det er dejligt. Ja. Okay. Nej. Det skal gå nøjagtigt. Det er fint. Den her tager vi. Det er ikke noget, man skal stikke fingeren i, eller man skal gå meget, meget roligt med det. Men vildere er det heller ikke. Men den skal holdes helt stille. Nej. Du skal ikke hælde ud over dine arme og sådan noget. Nej, så falder de af, du ved. Så gør man sådan, så falder de af. Vi kunne lægge over dine arme, så du går med en lille du. Meget gerne. Ja, det ville være okay. Er de meget små? Hør nu lige her, piger. Det skal være dans. Det hjælper ikke, at I bare går sådan her rundt med det. Der handles, der spildes, hvis der ryger noget af, jeg er ligeglad. Glem nu det. Så det er fuldstændig Det må ikke være begrænsende på det her. Nu er det fotograferet. Så bare. Ikke også? Nu skal I bare tænke på jeres kunstvinkel på det. Og give maden gas. Ikke?